Italiens Copenhagen fandt sted i august. Det var altså triathlonstævne på Ironman-distancen, den lange distance, 3,8 km svømning, 180 km cykling, og så er maratonløb til sidst. Og det finder sted igen i 2011 den 14. august. Rolf Sørensen, du var med i Italiens Copenhagen 2010, og det var din debut, både som triatlet og på Ironman-distancen. Hvad var det for en oplevelse, du var igennem? Fuldstændig unik oplevelse, som jeg har sagt før, hørte til mine top 10 oplevelser i min sportskarriere. Jeg tager det her med som min sportskarriere. Og det er der måske mange, der vil undre sig over, men så stor oplevelse har det været for mig. Det var en udfordring at komme tilbage og begynde at træne sådan rigtigt igen, kan man sige. Stemningen omkring det her, jeg har været meget, meget, meget imponeret. Det, de har præsteret her. Jeg ved ikke, hvordan de har kunne gøre det. Om deres onkel eller far er i politik, og den anden er i politiet eller et eller andet. Fordi det burde ikke kunne lade sig gøre, det de har lavet på så kort tid. Det er meget imponerende. At der så var den stemning, der var omkring det, det er en unik oplevelse. Specielt på løbet, hvor man var allermest presset. Havde der ikke været den form for støtte og tilskuer antal, så tror jeg, der var mange flere, der var stoppet undervejs. Det bar i hvert fald mig igennem. Jeg tror, jeg havde flere tilhængere på det, end jeg har haft nærmest nogle gange i Tour de France. Så kæmpe op. Dennis Ritter, du var med til det første Challenge Copenhagen i 2010 som speaker. Hvordan var det for dig at være med til sin egen mandstævne, som du ikke har prøvet før? Det var en fuldstændig skelsættende begivenhed, og det siger jeg ikke for at smige nogen, eller for at sliske eller tækkes nogen. Det var noget, som gjorde så utrolig stort indtryk på mig, at jeg næsten ikke har ord for det. Altså, jeg har oplevet sig selv mange sportsstævner, både i Danmark og også ude omkring i verden, det her, det var, der oplevede jeg simpelthen noget nyt, som slog benene væk under mig. Og det kan jeg sige helt ærligt. Jeg har aldrig set, som jeg plejer at sige, når jeg bliver spurgt, jeg har aldrig set så meget livsglæde samlet på et sted, og jeg har aldrig set så mange ildsjæle. Der taler jeg både om deltagerne, men også om arrangørerne og alle de frivillige, der arbejdede på Challenge Copenhagen. Det var noget, som jeg simpelthen med det samme kunne mærke, at jeg blev revet med af. Og som jeg utrolig gerne vil være en del af igen. Altså, jeg synes, det klæder virkelig København i sin stævne, og jeg glæder mig til, at det kommer til at blive.